Her er jeg. Lige nu bor jeg i Danmark. Jeg fortæller min rejse gennem kulturchok, jeg har oplevet. Inden jeg tog til Japan, ville jeg gerne opleve noget nyt, fordi jeg var kørt træt i Danmark og den danske kultur. Det var bare som om, at Danmark ikke længere var nok for mig. Jeg havde haft mange lande i tankerne, men Japan var min største interesse på det tidspunkt. Derfor besluttede jeg mig for at tage til Japan. Det var hårdt at sige farvel til mine venner, også fordi jeg vidste, at jeg ikke ville se dem i lang tid. Men jeg var klar på nye eventyr, så jeg tog fra Danmark til Japan. Jeg blev mødt med åbne arme, og mange af japanerne syntes, jeg var meget interessant. Og jeg havde det derfor meget nemt i starten. Og jeg var helt vild med deres mad. Men det var lidt mærkeligt, at de ville have, at jeg skulle gå i noget andet tøj. Og jeg forstod ikke rigtigt, hvad de sagde. Deres tøj virkede bare helt forkert. Og jeg forstod slet ikke et ord, hvad de sagde. Og det gik ikke meget bedre, da jeg skulle skrive deres bogstaver. Jeg forstod ingenting af det, og jeg havde det svært i perioden. Jeg følte, at jeg var lukket inde i en boble, også fordi, at jeg ikke var så interessant, som jeg var i starten. Så jeg følte mig meget alene. Jeg længtes tit efter mine venner, familie, Danmark og alle de danske ting. Jeg følte mig virkelig som Palle alene i verden, eller som det sorte får i flokken. For jeg kunne stadigvæk ikke sproget. De fleste dage havde jeg bare lyst til at lægge mig under dynen og gemme mig fra resten af verden. Jeg talte dagene, som de gik, indtil jeg vendte mig til, at det var sådan, det var. Så var det, jeg mødte Yang. Jeg tror, det var ham, der gjorde, at jeg følte mig bedre tilpas i den japanske kultur. Han fik mig til at prøve tøjet igen, og denne her gang føler jeg mig meget bedre tilpas i det. Han viste mig også den japanske kultur fra den smukke side, og lærte mig en hel masse nyt om deres symboler. Jeg blev forelsket i Yang og hans kultur og glemte næsten alt om Danmark. Han lærte mig også sproget, og derefter blev alting bare meget nemmere. Med Yang følte jeg mig tilpas. Men en dag kom han hen til mig og fortalte mig en sørgelig nyhed. Han havde fået arbejde i USA og måtte flytte. Det kom virkelig som et chok for mig. Uden Yang var jeg ingenting i Japan. Og det var utrolig hårdt at skulle sige farvel til ham. Det var den hårdeste periode på min rejse. Jeg stod mellem valget om at flytte tilbage til Danmark eller til USA, hvor Yang var. Jeg var selvfølgelig rigtig ked af at skulle sige farvel til mine venner i Japan, men jeg følte, at det var det eneste rigtige. Så jeg tog hele den lange tur hjem tilbage til Danmark. Da jeg kom hjem, var mine venner rigtig glade for at se mig igen. Men jeg kunne godt mærke, at Japan havde forandret mig som person. Og det gik rigtig lang tid, før jeg følte mig tilpas. Jeg tænkte ret ofte på den japanske kultur og alle de minder, jeg havde derfra. Og specielt meget på Yang. Jeg blev glad for at være tilbage til Danmark igen, og jeg fik en oplevelse for livet, jeg aldrig vil glemme. Og en masse gode ting, som jeg har taget med hjem i bagagen, som har udbredt mit synspunkt og hjulpet mig med at lære mig selv bedre at kende.